Tillykke med de nye Husqvarna Huskylock 905 og 910. Den store forskel mellem de to overlock-maskiner er, at 910 har et display med syguide, som på 14 sprog angiver alle indstillinger til 11 sømme i 6 forskellige materialer. På denne video vil vi om et øjeblik vise dig, hvordan du stiller displaysproget om til dansk, og desuden trinvis gennemgå maskinens basisfunktioner og mange andre teknikker. Efter hvert afsnit bliver der vist et stop-symbol. Udnyt videoens muligheder for stop, repetition og fastbillede, mens du selv prøver det, du har set på videoen. Vi syr på en Huskylock 910, hvor syguiden er på amerikansk. Følg dit eget display. Foretag de samme indstillinger på 905. Din Huskylock har en praktisk tilbehørsæske. Tag æsken af. På undersiden er der en lille tab, som passer ind i et hak på maskinen og holder æsken på plads. Her er beskyttelseshætten til overlocken og en tilbehørsæske med plads til nåleæske og alt tilbehør. Dette her er trykfodsløfteren. Med den hæver og sænker du trykfoden. Trykfoden kan hæves til 2 positioner. Løft trykfoden til normal position, derved frikobles trådspændingen, og tråden er let at trække ud, f.eks. når der skal skiftes tråd. Når du vil løfte trykfoden ekstra meget for at lægge tykke stoffer under, trykker du trykfodsløfteren yderligere et trin op og holder den der. Din Husqvarna Huskylock har en friarm, der er til stor hjælp ved fastsyning af ribkanter, oplægning med mere. Træk blot forlængerpladen omkring friarmen væk, som pilene på pladen viser. Begynd med at tilslutte din Huskylock til lysnettet. Tilslut derefter ledningen til fodreguleringen. Stil afbryderen på on. Belysningen tændes automatisk. Syguiden på Huskylock 910 er til stor hjælp under syningen. Guiden viser dig trin for trin alle indstillinger for 11 sømme i 6 forskellige materialer. Du kan også programmere dine egne indstillinger i en af overlockens 50 hukommelser. For Huskylock 905 kan du læse om indstillingerne i brugsanvisningen. De forindstillede sømme og materialer kaldes automatisk frem i displayet med tasten A. Dine egne programmerede indstillinger gemmes med tasten M. Når du er inde i Auto, kan du vælge en af de 11 indprogrammerede sømme. Vælg derefter det materiale, du skal sy i. Et af de 6 indprogrammerede. For at afslutte dine egne indstillinger, går du ind i manuel ved at trykke på M-tasten. Derefter kan du kigge i de programmerede hukommelser med plus- og minus-tasten. Alle disse fantastiske funktioner kan du lære om på videoen, mens du syr. At lære trådeoverlocken er det vigtigste arbejdstrin for at få et godt resultat. Du vil opdage, at Huskylock er meget nem at tråde. Tråd altid din Huskylock i følgende rækkefølge: overgriber, undergriber, højre nål og venstre nål. Du kan bruge næsten alle typer tråd til din syning, når blot tråden er af god kvalitet. Men den rigtige overlock-tråd på store kegleformede trådruller er den bedste og mest økonomiske. Almindelig polyester eller bomuldstråd på store eller små ruller
og dekorationstråd kan også bruges. Når du benytter store kegleformede trådruller, skal du lade plastdelen på trådrullerholderen sidde på for at holde rullerne på plads. Når du syr med mindre spoler eller ruller, står de mere stabilt direkte på stativet. Sæt trådpladerne over rullerne for at forhindre, at tråden sætter sig fast i hakket i tridsen til fastgøring af tråden. Dekorationstråd og tråd på visse lige ruller kan glide ned og skal derfor holdes på plads med trådnettet, der følger med maskinen. Luk frontdækslet op og se på trådningsskemaet. Farverne på trådningsskemaet er de samme, som er afmærket på maskinen. Træk teleskopstangen op til højeste position. Det er en god idé at bruge de samme trådfarver som farverne på maskinens markeringer. Så er det nemmere at se hver tråds funktion i sømmene og at justere trådspændingen under prøvesyningen. Begynd trådningen med den øverste gribertråd. Slå trykfoden op. Drej håndhjulet hen imod dig selv og stil overgriberen i øverste position. Før tråden gennem teleskopstangens trådleder, ind under maskinens trådleder, imellem trådspændingspladerne, som er frikoblet, når trykfoden er oppe. Fortsæt trådningen efter farvemarkeringerne. Brug eventuelt pincetten ved trådning af tråden i griberens øje. Træk ca. 10 cm af tråden ud og læg den under trykfoden. Ved trådningen af undergriberen skal griberen stå så langt til højre som muligt. Før tråden igennem teleskopstangens trådleder, ind under maskinens trådleder og imellem trådspændingspladerne efter trådningsskemaet. Tryk griberens håndgreb til venstre, så trådhullerne er lige ud for hinanden. Træk tråden gennem hullerne. Det kan være nemmere med pincetten. Træk mindst 10 cm af tråden ud og læg den under trykfoden. Håndgrebet går automatisk tilbage til korrekt position, når du drejer på håndhjulet. Nu skal vi tråde den højre nål. Stil nålen i øverste position ved at dreje på håndhjulet. Før tråden igennem teleskopstangens trådleder, ind under maskinens trådleder, imellem trådspændingspladerne og videre nedad efter farvemarkeringen. Op og ned til højre for den lille trådplade i rillen. Bag ved trådholderen, oven over nålen og igennem nålen. Træk ca. 10 cm af tråden ud og læg den under trykfoden. Tråd den venstre nål på samme måde, men læg tråden til venstre for den lille trådplade, som sidder på vejen ned til trådholderen. Før tråden ind bag ved trådholderen oven over nålen. Brug almindelige standardnåle. Sæt nålene fast i den øverste position med den runde side ud mod dig selv.
Nålene kan ikke sættes forkert i. Træk alle 4 endnu nogle centimeter ud. Sørg for, at alle tråde ligger under trykfoden. Luk frontdækslet. Hvis dækslet ikke er lukket, spærres maskinen, og du kan ikke sy. En god sikkerhedsfunktion. Hvis du har en Huskylock 910, kan du nu trin for trin følge syguidens anbefalede indstillinger. De samme indstillinger foretages for Huskylock 905. Syguidens tekst findes på 14 sprog. Sådan skifter du sprog. Sluk for maskinen. Hold derefter A- og piltasten trykket ind, samtidig med at du tænder på kontakten. Vælg dansk ved at trykke på plus- eller minus-tasten. Tryk på M-tasten. Teksten er nu udskiftet. Når du tænder for Huskylock 910, viser syguiden automatisk Auto A1 vævet normalt. Auto betyder, at du i denne position kan vælge mellem 11 sømme med anbefalede indstillinger i 6 forskellige materialer. A1 er en forkortelse for søm og materiale. Se brugsanvisningen. A betyder 4-trådet overlock og 1 vævet normalt materiale. Vælg søm med sømvalgstasten. Alle anbefalede indstillinger ændres automatisk efter søm og materiale. At ændre til et andet materiale er lige så nemt. Alle anbefalede indstillinger ændres nu automatisk. Syguiden fortæller dig også, om du har valgt en kombination af søm og materiale, der ikke passer sammen. Kombinationen ikke mulig vises så i displayet. Husk, at alle indstillinger er anbefalinger. Sy altid i en prøve i et dobbelt stykke af stoffet, før du syr tøjet, hvis det skulle være nødvendigt at justere en indstilling. Indstil til Auto A1 4-trådet overlock vævet normalt. Nu gennemgår vi trin for trin alle de indstillinger, der står i displayet. Stinglængde N er normal 2,5 mm. Differentialfremføring N er også normal. Næste indstilling viser stingtungens position. Stingtungen er en lille stift, som er placeret til højre for stingpladen. Ved almindelig overlocksyning lægges stingene rundt om stiften, hvorved sømmen holdes ude. Ved rullesøm trækkes stiften hen til R. Bogstaverne i displayet ser du også på nålefæstet. Til en 4-trådet overlock skal du bruge begge nåle. C for højre nål og D for venstre nål. Stingbredden er N, normal. Til sidst viser syguiden indstillingen for trådspændingen. Indstillingen er N, normal for venstre tråd, N for højre tråd, N for overgriber, N for undergriber. Læg et stykke stof af normal tykkelse, som er foldet dobbelt, ind under trykfoden. Sænk trykfoden og prøvesy den 4-trådede overlock. Sy derefter en trådkæde. Træk ikke i tråden, men lad maskinen føre kæden frem selv. Ellers kan nålene blive bøjet eller knække. Skær trådkæden over på trådkniven. Se nu på prøven, du har syet. Den grønne øverste gribertråd skal ligge fladt på resten af stoffet.
Den blå underste gribetråd skal ligge fladt på vrangen af stoffet. Den grønne og den blå tråd skal derefter mødes i stoffets yderkant. Nåletrådene danner lige sømmene. Den venstre syr stoffet sammen, og den højre syr en forstærkningssøm over overlokken. Trådspændingen kan variere noget fra de anbefalede værdier afhængig af stoffets tykkelse og kvalitet, men også af hvilken tråd du benytter. Et lavere tal for trådspændingsreguleringen giver en løsere trådspænding, og et højere tal en hårdere. Hvis stoffet er meget tykt, kan det være nødvendigt at ændre trykfodstrykket. Et lavt tal giver mindre tryk, og et højere tal et hårdere. Sy altid en prøve af sømmen i et stykke af det stof, du skal sy i. Stinglængden er trinløst justerbar fra 0,8 til 5 mm og kan let ændres efter stoffets kvalitet og hvilken type søm du skal sy. 2,5 er en normal stinglængde. Jo højere nummer, desto længere sting. 0,8 bruges til rullesøm. Stil stinglængden på 5 mm. Prøvesy nu forskellige stinglængder på et stykke stof af normal tykkelse, som er foldet dobbelt. Stop hver gang du har syet et par centimeter og reducer stinglængden. Brug ikke så lang stinglængde til tynde materialer. Lange sting bruges til specielle teknikker som f.eks. rynkning eller til tykkere materialer. Stil stinglængden tilbage på N 2,5 mm, før du fortsætter med at sy. Afstanden mellem nålene og stoffets yderkant kaldes skærebredden. Du kan vælge stingbredde mellem 5 og 7 mm afhængigt af den søm, du skal sy og i hvilket materiale. Når du drejer på stingbreddereguleringen, kan du se, hvordan kniven flytter sig. Den normale stingbredde N er 5,5 mm. Tallet for stingbredden stilles mod pilen på maskinen. Prøv nu at sy med forskellige stingbredder. Stil stingbredden på 5 og sy et stykke stof af normal tykkelse, som er foldet dobbelt. Indstil stingbredden på 7 og sy en søm på stofstykkets anden langside. Hvis tråden danner små lykker i yderkanten, når du syr en søm mellem 5 og 6 mm, kan du dreje stingbreddereguleringen lidt hen mod et højere tal og flytte kniven lidt ud. Hjælper det ikke, skal trådspændingen for gribertrådene øges. Stil stingbredden tilbage til N 5,5 mm, før du fortsætter med næste arbejdstrin. Foretag en enkel hæftning i begyndelsen af en søm ved at sy en ca. 5 cm lang trådkæde og 2-3 sting i stoffet. Stil nålene i øverste position, løft trykfoden og læg trådkæden under trykfoden ud mod stoffets yderkant, så kniven kan skære kæden over, når du fortsætter med at sy. Hurtig hæftning i enden af en søm gør du således. Sy til enden af stoffet. Stop med nålene højst oppe. Løft trykfoden og træk stoffet et par centimeter bagud. Læg stoffet ind igen og sy over sømmen. I de fleste tilfælde hæftes sømmene automatisk efterhånden som du syr og behøver ikke hæftes separat. Hvis du vil have perfekte sømme, benytter du differentialfremføringen, som forhindrer, at sømme i tynde, vævede og strikkede materialer trækker sig sammen.
Din Husky Lock har todelte fremføringstænder. En forreste og en bagerste del. Når differentialfremføringen står på N, normal, fører begge transportørtænderne lige meget stof frem i sømmen. Når du stiller reguleringen på et lavere tal, f.eks. 0,5, fører den forreste transportør stoffet langsommere frem end den bagerste. Stoffet strækkes nu, og der opstår ingen rynkning af sømmen. Med reguleringen på et højeste tal, f.eks. 2,5, bliver det modsat. Nu trækker den forreste transportør hurtigere end den bagerste, og der føres mere stof frem i sømmen. Perfekt til syning i ribkanter og kraftige strikkede materialer. Når du stiller differentialfremføringen på N normal og syr en søm i et tyndt strikket materiale, vil du som regel få en rynkning af sømmen. Nu ændrer du fremføringen til 0,5 og syr en søm på den anden side. Sømmen trækker sig ikke sammen, men bliver helt perfekt. Til kraftige strikkede materialer og ribkanter bruges et højere tal, 2 til 2,5. Prøv først med fremføringen indstillet på N. Sy en søm i et kraftigt strikket materiale. Her ser du tydeligt, hvordan sømmen strækker stoffet. Stil fremføringen på 2,5. Sy en søm på den anden side. Nu føres der mere stof frem, og sømmen bliver helt glat. At rynke med differentialfremføringen er både hurtigt og nemt. Stil reguleringen på 2,5. Hold imod på stoffet bag trykfoden, så dannes der flere rynker. Bliver der for få rynker, øger du stinglængden og eventuelt nåletrådenes spænding. Lad ca. 10-12 cm tråd være for enden af stoffet, hvis rynkerne skal justeres bagefter. Enklere kan det ikke være at lave rynkede flæser i kanten af en dug eller kjole. Den tretrådede overlock er en meget elastisk søm, som passer udmærket til strikkede materialer eller som overkastningssøm i stoffer af normal tykkelse. Nu tager vi Husky Locks syguide til hjælp og indstiller til tretrådet bred overlock. Stil guiden på auto. Vælg tretrådet bred overlock. Nu vises et B efter auto. Vi skal sy i jersey af normal tykkelse. Nu skal der stå B4 efter auto. Det betyder, at indstillingen er rigtig. Se brugsanvisningen. Når du har valgt søm og materiale, får du alle øvrige anbefalinger af guiden. Stinglængde normal og differentialfremføring 1,5. Stingtungen skal være i N-position. Til tretrådet bred overlock behøver vi kun én nål, den venstre C-nål. Nålene sidder fast med 2 separate skruer. En for C-nålen og en for D-nålen. Stil nålen i øverste position. Tag skruetrækkeren, som ligger i tilbehørsæsken, frem og løsne D-nålen, mens den stadigvæk er trådet. Hvis du skulle tabe nålen, hænger den fast i tråden og falder ikke ned i maskinen. Fjern nålen, klip tråden over og træk den væk. Stingbredden skal være normal. Da du kun har venstre nål, er ruden for nål D tom. Trådspændingen for nåletråd C er 3. Gribertrådene stilles på normal. Tretrådet bred overlock er en perfekt søm, når du syr i meget strækbare elastiske materialer.
Med din Husqvarna Husky-Lock kan du sy fine dekorationssømme og kantafslutninger ved at benytte dekorationstråd af f.eks. perlegarn, blank rayon eller metal i overgriberen. Når du bruger en levende rayontråd, har du brug for trådnettet, der følger med din Husky-Lock. Når du syr med en kraftigere dekorationstråd, skal trådspændingen mindskes. Sænk også hastigheden, så har du kontrol over syarbejdet. Brug indstillingen tretrådet bred overlock og jersey normal tykkelse. Følg de øvrige indstillinger, men husk, at trådspændingen for den øverste gribertråd skal tilpasses efter dekorationstrådens tykkelse. Stingtungen på N. Stinglængde normal. Differentialfremføring 1,5. Brug kun venstre C-nål. Stingbredde normal. Følg de anbefalede indstillinger for trådspænding for nåletråd og gribertråde. Sy en dekorativ kantafslutning. Sy altid en prøvesøm i et stykke af det stof, du senere skal sy i. Tretrådet flatlock er en søm, der kan tåle at ses fra begge sider. Sy den enten fra retten eller vrangen som en dekoration. Syguiden viser dig alle indstillinger. Vælg flatlock med sømvælgeren. Nu ses et D efter auto. Indstil på vævet normalt med materialevalgstasten. Nu skal der stå D1 efter auto. Foretag de øvrige indstillinger efter syguiden. Stinglængde 3, differentialfremføring N, stingtungen på N, venstre C-nål, stingbredde N, trådspænding for venstre nål 1, overgriber 3, undergriber 6. Her ligger flatlocken syet som normalt på retten. Stoffet foldes dobbelt med retten udad, når du syr sømmen. Hvis flatlocken skal sys omvendt med kun et sting synligt på retten af stoffet, fold stoffet dobbelt med vrangen udad under syningen. Sy med lavere hastighed, når du syr flatlock, så er det nemmere at se, hvordan sømmens sting lægger sig på stoffet. Skær ikke stoffet af, men brug kniven som lineal. Brug med fordel den specielle trykfod til flatlock og oplægning, som har en indstillelig lineal til stofkanten. Linealen er også en beskyttelse mod kniven, så stoffets yderkant ikke skæres af. Lad sømmen danne løkker uden for stoffet, så bliver resultatet bedst. Sømmen skal ligge helt fladt på stoffet. Gør den ikke det, prøv så at øge trådspændingen for undergriberen og mindske spændingen for nåletråden. Vend stoffet til vrangen. Du har nu en omvendt flatlock, kun med sting, der er synlige i sidegående retning. Denne teknik er meget dekorativ og anvendelig i alle stoffer. Din Husky-Lock har indbygget rullesøm. Du behøver hverken skifte trykfod eller stingplade. En tretrådet rullesøm sys kun med den højre nål. Den tætte satinsøm sys som en kantafslutning både i tynde og lidt kraftigere stoffer som en almindelig rullesøm eller som muslingesøm. Indstil din Husky-Lock, så den syr med fuld hastighed. Vælg tretrådet rullesøm og vævet tyndt materiale. Foretag indstillingerne efter guidens anbefalinger, både på Husky-Lock 905 og 910.
Stinglængde 1,0. Differentialfremføring 0,8 mellem 0,5 og n. Sømmen bliver meget tæt. Derfor kan det være nødvendigt at justere transportøren noget i tynde stoffer. Stingtungen skal stå på R. Træk stingtungens regulering hen imod dig selv, så markeringerne kommer mod hinanden, og den lille stingtunge forsvinder. Brug kun den højre D-nål. Stingbredde 6,0. Trådspænding normal, overgriber normal og undergriber 7. På denne måde dannes en smal rullesøm. Den nederste gribertråds hårde trådspænding gør, at stoffet foldes, og den øverste gribertråd lægger sig omkring stofkanten, når stingtungen er frakoblet. Rullesømmen bliver ekstra dekorativ i kanten af dækkeservietter, til sømme eller bisser på en bluse, når du bruger dekorationstråd eller utvundet tråd i overgriberen. Rullesøm kan sys både med 2 og 3 tråde. Både Hoskelock 905 og 910 er overlock-maskiner, der er alsidige og kan sy mange forskellige sømme. Indstil til totrådet rullesøm. Totrådet rullesøm er en perfekt kantafslutning af tynde vævede stoffer. Indstil på vævet tyndt materiale. Stinglængden skal stå på 1,0. Differentialfremføringen på 0,8. Stingtungen står allerede på R fra den tidligere indstilling. Også her skal kun den højre nål bruges. Stingbredden skal være 5,0. Trådspændingen kan variere afhængigt af hvilken tråd du benytter. Begynd med N for nåletråden og N for undergriberen. Da du kun skal bruge nåletråden og den nederste gribertråd, fjerner du den øverste gribertråd. I tilbehørsæsken er der en griberomskifter, der skal bruges til totrådet overlock. Griberomskifteren har en lille hage, som skal passe ind i overgriberens trådhul. Åbn frontdækslet. Drej håndhjulet hen imod dig selv, så overgriberen bliver synlig og ikke er skjult af undergriberen. Tag griberomskifteren og sæt den fast på griberen. Før nu griberomskifterens hage ind i griberens trådhul. Luk frontdækslet. Sy rullesømmen. En totrådet rullesøm er en perfekt kantafslutning til tynde vævede stoffer, f.eks. på et tørklæde eller til biser. Biser sys på en foldet stofkant og giver et gennemført indtryk på bluser, undertøj og børnetøj. Brug den højre nål, når du vil sy smalle biser, og den venstre nål til brede biser. Marker biserne, gerne med en piktogrampen, så luftens fugtighed får farven til at forsvinde. Skift til trykfoden med lineal og indstil linealen efter bisernes bredde. Læg stoffet ind under trykfoden med stoffolden til højre. Totrådet overlock er også velegnet som overkastningssøm. Indstil til totrådet bred overlock. Vælg vævet normalt materiale. Nu viser guiden, at stinglængden skal stilles på 3,0 og differentialfremføringen på normal. Stil stingtungens regulering på N for at få en almindelig bred overlock igen. Fjern den højre nål og sæt den venstre C-nål i.
Stingbredden stilles på normal, og trådspændingen for nåletråden skal være 1 og for undergriberen 6. Sy den totrådede overlock, som danner små V'er på undersiden. Sømmen bliver en tynd, fin overkastningssøm. Nu skal vi gennemgå de manuelle indstillingsmuligheder, der findes på Huskylock 910, når du for eksempel skal sy en kantafslutning med tungesting. Følg indstillingerne på din overlock, da videoen viser de amerikanske. Indstil til totrådet bred overlock og jersey, kraftigt materiale. Når du skal foretage dine egne indstillinger, trykker du på piltasten, som manuelt vises i displayet. Sømmen og materialet bliver stående. Nu blinker tallet for stinglængden, og du kan ændre til 5,0. Ændringerne foretages med plus- og minustasten. Fortsæt til næste, differentialfremføringen, ved at trykke på piltasten. Til det kraftige materiale og denne teknik stilles differentialfremføringen på 1,5. Tryk på piltasten og fortsæt til stingtungens position. Her er det ikke nødvendigt med en ændring. Indstillingen skal være normal. Fortsæt til nålene. Om du skal bruge nål C eller D afhænger af sømmens bredde. Nu skal vi have fuld bredde, og derfor bruger du C-nålen. Stingbredden skal være 7,0. Nu kommer du til trådspændingen. Her bruger du kun venstre nål og undergriberen. Trådspændingen ændres også med plus- og minustasten. Stil nåletrådens spænding på 0 med minustasten. Gribertrådens spænding skal stå på 6. Prøvesy nu med den nye indstilling. For at få smukke tungesting lægger du solvay, et vandopløseligt mellemlag, på stoffet og syr kantafslutningen fra retten. Når du er tilfreds med alle de indstillinger, du har foretaget i displayet, kan du gemme dem i en af Huskylocks hukommelser ved at trykke på M-tasten. Hvis hukommelsen har været brugt tidligere, får du spørgsmålet: vil du erstatte? Hvis du bruger hukommelsen nu, vil de nye indstillinger erstatte de forrige. Tryk i dette tilfælde blot på M-tasten. Hvis du ikke har lagt noget ind tidligere, står der hukommelsen tom. Huskylockens hukommelser fyldes efterhånden i nummerorden og gemmes, selvom der slukkes for overlocken. Hvis du har en tom hukommelse nu, trykker du på M-tasten. Når indstillingen er gemt i hukommelsen, holder tallet op med at blinke. Hvis du nu vil tilbage til Syguidens anbefalede indstillinger, trykker du på A-tasten. For at komme tilbage til dine egne indprogrammerede indstillinger, trykker du på M-tasten. Nu ser du den sidst benyttede hukommelse. Du vælger hukommelse med plus- eller minustasten.
Husky Lock 910 har 50 hukommelser, men du kan kun se de hukommelser, der er programmeret. Hvis du kommer til at trykke på piltasten og ser manuelt i displayet, når du leder efter en tom hukommelse, trykker du på A Auto og begynder forfra ved at trykke på M-tasten. Hvis du skal slette indstillingerne i en hukommelse, vælger du den hukommelse, der skal slettes med plus- eller minus-tasten. Hold derefter tasten for søm- og materialevalg indtrykket. Nu ser du teksten "Hukommelsen slettes". Hvis du fortryder og vil beholde indstillingerne, flytter du fingrene fra tasterne, og intet slettes. Hvis du vil tømme hukommelsen, trykker du på M-tasten, mens du stadigvæk holder tasterne for søm- og materialevalg indtrykket. Når du ser teksten "Hukommelsen er tom", trykker du på A-tasten og går tilbage til autoposition. Pas godt på din Husky Lock, så har du glæde af den i mange år. Sluk altid for overlukken, før du rengør den. Skift nåle ofte. Nåle med dårlig spids kan blandt andet være årsag til sømme med hoppende sten. Børst ofte din overlok ren for støv og snavs. Før du gør det, skal kniven drejes væk. Åbn frontdækslet, fjern forlængerpladen og beskyttelseskappen omkring friarmen. Nu ser du reguleringen til kniven. Tryk reguleringen ind, samtidig med at du drejer den fremad, indtil kniven er i sin nederste position. Kontroller, at kniven er på plads igen, før du begynder at sy. Børsten ligger i tilbehørsæsken. Din Husky Lock skal også have lidt olie på de bevægelige dele. Smør den ofte, hvis du syr meget, og sy altid et par sømme på en prøveklud bagefter. Held og lykke med din nye Husky Lock. Vi håber, at den vil give dig mange dejlige timers syning.